stemmer på Venstre, fordi jeg godt vil have min SU-base i udlandet. Jeg stemmer Venstre, fordi jeg gerne vil være med til at gøre en af verdens dyreste folkeskoler til en af verdens bedste. Nej, jeg stemmer Venstre, fordi at det godt kan betale sig at tage en videregående uddannelse. Jeg stemmer Venstre, fordi de sætter mennesker før systemet. Og jeg stemmer Venstre, fordi vi skal have en regering, der har styr på økonomi. Jeg stemmer Venstre, fordi jeg ikke vil betale mere i skat, bare fordi jeg tjener mere end andre. Jeg stemmer Venstre, fordi det skal kunne betale sig at arbejde. Jeg stemmer Venstre, fordi de gerne vil have velfungerende økonomi, men samtidig fristille flere midler til unge og forskning. Vi har chancen for, at folk kan søge deres egen lykke, men samtidig tager de hånd om de svage.